glæder mig til, at vi har overstået byggeprojektet. Der er rigtig mange, der har boet midlertidigt i nogle lokaler, der ikke har været særlig gode. Og jeg tror, at det har været så meget lang tid på vej, så folk er nok i tvivl om, det nogensinde bliver til noget. Så det bliver rigtig dejligt om nu. Altså, vi har jo prøvet at tage de to bygninger og sige, at vi får samling på dels personaleområdet, dels ledelse- og uddannelsesområdet. Og i J-bygningen er der så lidt mere plads, så der har vi også prøvet at sige, at det er vores hovedindgang. Det er der, vi har i mødelokalerne, så dem, der kommer udefra, ikke skal så langt ind i huset. Det, vi har været heldige med, det er at få meget lys ind i bygningen. Så mange kontorer har lys fra to sider. Der er glasvægge en række steder, så man ikke får det for lukkede indtryk, og så man ikke er så isoleret fra hinanden. Og der, hvor der er mindre kontorer, er der mange steder lavet glas imellem kontorerne, så man har en fornemmelse af, om man har en kollega i nærheden. Også hvis nogen sidder her om aftenen, eller når det er mørkt. Ja, det har jo grundlæggende været, at der jo ikke er nogen af os, der har overhovedet, eller også i ledelsessekretariatet eller ledelsen, der har ret meget forstand på alle de detaljer, vi har skulle svare på, om borer og lamper og møbler og hvor mange stik der skulle være hvor, og få nogle folk til, der kunne tage IT-planlægningen som en stor opgave. Ellers så har det jo faktisk, må jeg sige, været rigtig sjovt. Og sjovt at diskutere både i byggeudvalget og med byggeledelsen eller dem, der styrer det her på Gentofte. Det gør den kan ikke andet.